Altså jeg vil sige, lige da vi fik diagnosen, der var det selvfølgelig hårdt, og det var på Rigshospitalet, vi fik diagnosen. Vi boede over i København. De var rigtig gode til at sætte et team op med det samme af specialister, som de vurderede, vi havde behov for. Diætister, fysioterapeut, sygeplejersker, instruktioner i, hvordan vi gav medicinen og behandlingerne. Det var sådan den praktiske del af den, og følelserne havde vi sgu også svært ved at få styr på. Vi havde en god snak med Marianne Skov, som var hende, der fortalte os diagnosen, og hun var rigtig flink til at komme forbi mange gange i starten. Vi snakkede også med en psykolog et par måneder efter, for at prøve at få styr på de nye ting i vores liv. Og vi meldte os også ind i Patientforeningen Cystisk Fibrose kort tid efter, og Erik Vindel, som arbejder der og selv har cystisk fibrose, tilbød os at tage en snak med os. Og det var vi egentlig også meget rørt over. Han skrev også en længere mail med velkommen i den klub, man ikke har lyst til at være medlem af, men at de var der, og hvis vi havde brug for hjælp, vi måtte endelig ringe. Vi gjorde det egentlig ikke, men det var rart at vide, at tilbuddet var der. Jeg kan ikke sige, hvorfor vi ikke gjorde det, men jeg tror bare, vi havde så meget tummel med på det tidspunkt, at lige der gjorde vi det ikke. Vi har så senere hen meldt os ind under fanerne i Patientforeningen og blevet aktive i frivillig arbejde, og den vej rundt har vi jo egentlig mødt andre. Mange andre familier også, som står i samme båd som os. Og det har egentlig været ret givetigt at kunne få snakket om tingene. Det er svært at snakke med familie og venner om de her ting. Altså, man går med nogle mørke tanker ind imellem, som andre aldrig vil kunne forstå. At der er det sgu rart at kan møde nogle familier, der står i samme situation. Og man har også, altså, man kan ikke se på børnene umiddelbart, at de er syge. Alberte ligner en rask pige på knap 3 år, når man lige ser hende første gang. Jeg synes også lige i starten, der kunne det godt være lidt svært at forklare folk, at hvad indebar det her? Det var altså en alvorlig og kritisk multiorgan sygdom. Så Alberte spiser hver dag 23 piller. Hun får 5 madpiller om morgenen til hendes morgenmad. Så får hun en for noget mavesyre, hun får et kosttilskud, og så får hun noget levermedicin. Og inden morgenmaden er færdig, så har vi også lige haft 10 pus i bamsemasken, hvor hun får noget, der skal forebygge mod, at hun bliver lidt astmatisk. Det tager vi her om vinteren. Det er sådan morgenrutinen, og den kan nogle gange tage lidt tid, fordi selvom hun spiser hendes piller, som hun skal, så skal hun nogle gange lige lukkes lidt, og bamserne skal også lige have en pille, og vi skal lige nå at synge en sang. Altså det tager bare 10 minutter ekstra, vurderer jeg, i forhold til almindelige børn. Så ja, det tager lidt ekstra tid. Så har vi lavet en god aftale med vores dagplejemor, som giver hende noget lungefysiologi om formiddagen, som tager cirka 15 minutter. Og så får hun piller igen til hendes frokost. Og ja, så glemte jeg at sige, at hun får også brustabletter, både morgen, frokost og aften. Ja. Og så hjem igen til aftensmaden, der får hun igen mad, piller, levermedicin og lungefysiologi, når vi har spist. Og så sidst, lige inden hun skal i seng, så inhalerer vi noget, der hedder pulmesyme, som skal løsne slimen i kroppen. Så man kan sige, selvom det er hverdag at give hende medicin, og vi ikke synes, det er anderledes, det er jo det, vi har været vant til. Vi har kun Alberte lige nu, og det er jo vores hverdag. Så er det også meget skemalagt. Altså, vores hverdag er meget rutinepræget. Det kører på en snor fuldstændig. Det fungerer fint. Men det gør også, at du kan ikke være impulsiv på samme måde. Ja, det er bare lidt mere skemalagt. Vi har fået den ordning med kommunen, at hun tæller for 2. Og det gør hun, fordi at dagplejen hjælper med at give medicin. De hjælper med at give behandling. Hun hjælper med at være ekstra opmærksom på, hvordan har Alberte det hver dag. Hvordan er hendes fordøjelse? Hvordan er hendes humør? Det kan være symptomer på, at der er noget, vi skal have ændret i medicinen eller behandlingen. Så derfor er det vigtigt, at der er noget ekstra opmærksomhed. Det samme, hvis de er på tur. De finder tit på at cykle afsted ud i skoven og lignende. Der er det super vigtigt, at Alberte får spritet hænder af, hvis de skal have et mellemmåltid derude. At de holder øje med det her med stillestående vand osv. Så det er super vigtigt, at der er den ro på i vores hverdag. At vi ikke skal, hvad skal man sige, stresse over, har dagplejen nu tid til at give Alberte den rigtige behandling og tage sig ordentligt af hende. Hun skal så starte her i børnehave om 1½ måned. Vi er lidt spændte på det. Det er mange ting på en gang, der ændrer sig i vores hverdag. Det gør det selvfølgelig også for normale børn, men specielt for Alberte.
som ordningen ser ud lige nu, så ser det ud som om, at hun får 10-20 timers ekstra pædagogtid. Så der stadigvæk er tid til at hjælpe med behandlingen og holde øje med hende. Fordøjelsen svinger jo også lidt på personer med cystisk fibrose. Så det er vigtigt, at hun lige får en ekstra hånd lige i starten til at komme på toilettet. Det skal nogle gange gå lidt stærkt. Men vi glæder os, og vi håber selvfølgelig på, at hun kan være et normalt barn i børnehaven, men vi skal da ikke lyve og sige, at vi bekymrer os da en lille smule om det, fordi det er mange børn, hun lige pludselig skal være sammen med. Vi har bevidst valgt en lille børnehave, så hun bliver skånet for ikke at være sammen med alt for mange børn, med alt for mange bakterier. Men vi er lidt spændte på det, men selvfølgelig skal det nok gå. Der er mange bekymringer om hverdagen, og som jeg også nævnte, så er hverdagen temmelig skemalagt. Det gør også, skal vi besøge nogle venner om aftenen eller om eftermiddagen og blive der til aftensmad. Så prøver vi så vidt muligt at give al den behandling, Alberte skal have, inden vi skal afsted. Ikke fordi, at andre ikke må se, hvad hun får behandling. Det er slet ikke det. Det har vi slet ikke noget imod. Men vi tænker bare, at Alberte skal have lov at være så normal som muligt, når hun er sammen med andre børn. Så al den behandling, vi kan give hende, inden vi mødes med andre venner og deres børn, det prøver vi at give. Det lægger selvfølgelig lidt pres på, når man skal ud af døren, fordi der er mange ting, der skal ordnes. Man pakker heller ikke bare lige en pusletaske med et par bleer og et ekstra sæt tøj. Der skal være medicin, og vi skal tænke på, hvordan har maven været de sidste par dage? Skal vi have lidt ekstra medicin med, hvis der er noget, der går galt? Og der er mange ting, man lige skal tænke over. Det samme oplever vi jo også ved venner og familie, at især i starten, vi var nødt til at bruge noget krudt og energi på at forklare, hvad er cystisk fibrose? Og hvad er det for nogle forholdsregler, man skal tage sig? Der er for eksempel det her med stillestående vand, når de er ude at lege. Det er totalt no-go. Altså, om sommeren skal Alberte ikke ud i de her plastik swimming pools. Fordi hun er så modtagelig over for de vandbakterier, der findes dernede. Det samme, når man er hjemme ved andre mennesker, eller vi får gæster, så er vi meget opmærksom på, at folk de får vasket deres hænder, inden de spiser, når de kommer ind ad døren. Bruger håndsprit. Det er sådan lidt grænseoverskridende at sige til sine forældre og venner og familie. Så nu vasker vi lige hænder, inden vi går ud og spiser. Altså, man føler sig jo lidt som børnehavepædagogen i børnehaven, men det er bare nødvendigt, og det er til Albertes bedste. Altså, hun er meget modtagelig over for infektioner og andre sygdomme. Og specielt her i vinterperioden, hvor vi er så mange, der er snottet og går rundt og render rundt med noget. Det er bare super vigtigt. Men det kan give lidt udfordringer at skulle tage de der, ikke konfrontationer, men man skal i hvert fald få det forklaret på en god måde til sin omgangskreds. Der synes jeg, at det er fedt, at patientforeningen arrangerer de her informationsmøder, hvor man netop kan tage venner og familie, pårørende med, også dagplejen og børnehaven, hvis det kunne give værdi, hvor de så kan komme og få forklaret, hvad er cystisk fibrose, simpelthen fra top til tå, A til Z, hvad går det ud på, hvorfor er håndhygiejne vigtigt? Jeg tror nogle gange, det er måske nemmere at forstå, end hvis det er os, der står og siger det. Altså, der kommer en ekspert, der kommer en, der virkelig ved, hvad han taler om, og forklarer, hvorfor er det så vigtigt. Vi får af til spørgsmål, om Alberte er cystisk fibrosepatient, eller om hun er Alberte. Alberte er Alberte, og Alberte er normal. Og det er også sådan, vi håber, at når hun tænker tilbage på hendes barndom, så tænker hun, at hun havde en fed barndom, og hun var ligesom alle mulige andre børn. Og når ja, der var vist noget, der hed cystisk fibrose, og hun spiste også nogle piller. Vi prøver at leve vores liv fuldt ud. Det kræver noget planlægning, og det kræver noget forberedelse, men vi prøver at leve det fuldt ud, så godt vi overhovedet kan. Man er tvunget til at træffe rigtig mange valg som forældre til et barn med cystisk fibrose. Det er ikke en eksakt videnskab. Der er ikke nogen facitliste til, hvordan man skal opdrage og behandle sit barn med cystisk fibrose. Selvfølgelig er der nogle rimelig klare retningslinjer fra lægerne omkring medicin og den slags, men det er også en sjælden sygdom. Så der er også forskellige behandlingsmetoder rundt omkring i de forskellige hjem. For eksempel det her med stillestående vand, det kan der være lidt forskellige holdninger til. Den ene lejer siger måske, at man pakker børnene lidt ind i vand. Den anden lejer siger, at man skal lade børnene leve fuldt ud. Der træffer man sig forældre sin egen valg. Vi har truffet det valg at sige, at det tror vi ikke, Alberte får en dårligere barndom ved ikke at må lege med stillestående vand. Så der er vi lidt måske emsi og siger, at det skal hun ikke. Men vi synes, Alberte er Alberte, og hun er fuldstændig normal. Vi kan ikke opleve på nogen måde,
at hun virker anderledes i forhold til andre børn. Hun får lov til alle de ting, hun vil, og vi forkæler hende måske også lidt ekstra, når vi har muligheden for det. For eksempel om sommeren, når vi ved, at vi ikke kan komme i det der swimmingpool, så finder vi på noget andet. Så gør vi nogle andre ting. Så hun skal ikke opleve, at hun bliver begrænset på nogen måde i hendes barndom eller opvækst. Lige nu går min sygeforbrug rigtig godt. Jeg hoster ikke sådan specielt, og dyrker masser af sport. Går til både fodbold og håndbold og emotionscenteret og fungerer som en normal person lige nu, synes jeg. Jeg får en del medicin lige nu. Jeg tager både polymyxyme og Tobi og Pepper og ja, en masse andet, SSC-piller og en masse rigtig meget medicin, vil jeg sige. Der er selvfølgelig nogen, der får meget mere medicin, men der er andre, der får lidt færre medicin, end jeg gør. Jeg føler mig ikke anderledes, synes jeg ikke. Altså jeg synes, jeg er en helt normal person, som den jeg er. Jeg er ligesom alle mulige andre, bare ud over, at jeg tager nogle piller, som gør, at min bus, altså fordi min buspåklæde ikke virker. Så derfor jeg synes, jeg er en normal person, og ja, tager piller, som andre ikke tager. Men jeg fungerer lige så godt som normale mennesker, og ja, gør masser af sport. Og lige nu har jeg det meget bedre, end jeg havde. Altså, jeg tager min kræren og husker selv at tage dem. Altså, efter den skiferie, jeg lige havde på, der er kræren blevet... Der har jeg selv husket at tage kræren hele tiden. Og til morgen, middag og aftensmad. Førhen har jeg faktisk ikke haft taget min middagsmad, haft taget med dernede. Men så har jeg ikke haft den fået taget. Og synes, det er lidt svært, fordi man render ud sammen med drengene og vennerne, og render ud og spiller fodbold og sådan. Og nu tager jeg mig selv. Nu er det blevet vand for mig, at jeg tager en vandflaske eller sådan noget med at fylde den op. Og så går jeg hele tiden med den. Så har jeg en hele tiden. Jeg har sådan en lille taske, jeg tager med. Så jeg har hele tiden en vand på mig, som gør, at jeg kan tage mine piller lige meget, hvornår der er noget. Hvis nogen har kage med i timen eller sådan noget, så har jeg altid nogle kræn på mig. I en lomme, og så har jeg en vandflaske med mig. Og så det med, altså, hvad det er for noget medicin, jeg skal tage, det løser vi med. Det løser vi med sådan en pilledoseringsæske. Så mine forældre doserer op hver søndag, og så tager jeg mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Og så søndag aften doserer min mor det hele medicinen op igen. Og så er det klar til en ny uge, så ja. I dag var jeg til en cykeltest på Skejby Sygehus, hvor vi skulle måle min kondition. Hvor god form, fysisk form jeg er i, hvor meget ild mit blod har eller bruger. Og mit kredsløb, hvordan mit ild- og blodkredsløb er. Og hvor meget min lungefunktion er, hvor meget jeg vejer og mål, eller hvor høj jeg er. Og sådan. Så det er sådan det. En ny konditionstest, kalder vi det, og det er den, jeg sådan set var ude og få lavet i dag, og så var jeg bagefter inde på sygehuset og få taget mit normale kontrol med højde og puste og sugning og alt det der, eller hvis man kan sådan klatre op for den sags skyld. Det er det, jeg lavede herude i dag. Og skulle normalt jeg have taget en blodprøve i dag, men de var der ikke, så det kunne jeg ikke få gået godt i dag. Skulle jeg have taget en D-vitamin blodprøve. Fordi den har ligget lidt lavt de andre gange, så den skulle jeg have taget en ny blodprøve i dag. For at se, om det var blevet bedre sådan sidst. Min test i dag gik godt, synes jeg. Jeg lå i en høj ende af middel, som viser, at middel er sådan set... Middelsgruppen, det er de sådan middelløbere og sådan, der ligger der. Dem, som ligger godt middel. Og det var så i testen fra 16 til 19 år, som jeg ligger der i. Så den lagde godt, synes jeg, min test i dag. Godt tilfreds med den, synes jeg selv, at jeg er. Jeg spiser chips, fordi at, der er masser af salt i, og der er masser af fedt i. Og som psykisk brugspatient altså forbrænder man mere salt, når man laver sport og motion. Og sådan, så vi mister hurtigere salt. Så på den måde er enten salttabletter eller chips, som jeg tager, en god idé. Og så generelt psykisk brugspatienter har svært ved at tage på. Så man skal også have masser af fedt. Og det får man også igennem chips. Så der får du jo sådan set begge dele i én ting. Så chips er sådan set den grundlæggende byggesten i mig. Jeg får chips hver aften. Og det er hele tiden. Det er til, enten til TV, eller til pepning, eller plumosyme, eller sådan. Og så skal jeg gerne tage den sammen med mit andet medicin, for der er noget medicin, der reagerer bedst med fedt i. Så på den måde tager jeg chips som det faste byggesten, kan man sige, på hver dag. Altså, jeg har været i praktik inde i militæret, fordi jeg synes, militæret kunne være noget sjovt noget at prøve, og synes også godt, det kunne være et godt job at blive udsendt, måske. Men det viser sig, at man synes, at det skiller man fra. Man synes, at brug skal du ikke komme ind i militæret.
Og det er selvfølgelig lidt træls, men på den måde har jeg fået det afklaret, fordi at nu har jeg prøvet militæret, og jeg har prøvet at føle, hvordan det er at være i militæret. Med overlevelsesture og sådan noget, som man er på, når man er blevet sendt. Så på den måde har jeg prøvet nogle af mine fremtidsdrømme, men jeg kunne så ikke komme ind i militæret, som jeg så har. Så det er en enestående mulighed at komme ud og få prøvet det med militæret. Komme ud og få prøvet nogle af de ting, man ikke kan komme til, som i voksenlivet. Så jeg kom ud og prøve det sådan lidt i en tidlig alder. I enten brobygning eller praktik, eller hvor man nu skal hen af. Jeg kunne godt tænke mig at søge enten ind til politiet, fordi at det, de sådan set skiller fra i militæret, det er det med din medicin. Fordi du kan ikke tage medicin med ud på turene, altså der, hvor du render rundt. Du kan ikke rende rundt med medicin i lommen. Hvorimod som politibetjent, der kan du godt have medicin derhjemme, fordi du er jo hjemme og sover og alt det der. Så du kan godt tage medicin derhjemme, og du kan have noget på arbejde, hvis der skulle være noget på arbejde. Eller en bil, hvis du er færdselsbetjent. Så umiddelbart nu her ser jeg mig selv som politibetjent, når jeg bliver voksen og stor. Jeg har det godt med min cystisk fibrose, og det har jeg været så heldig, at jeg egentlig altid har haft. Jeg har måske altid, hvad kan man sige, været lidt let ramt, og derfor også levet et relativt normalt liv. Min hverdag er ikke voldsomt præget af cystisk fibrose, men det er selvfølgelig til stede. Altså, jeg dyrker rigtig meget sport, og jeg har taget en universitetsuddannelse og arbejder fuld tid nu. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg kan leve et normalt liv, selvom jeg har sådan en tung diagnose i virkeligheden. Så gør jeg meget ud af at betragte mig selv så normalt som muligt, og også leve så normalt som muligt et liv. Min behandling er jo en del af min hverdag i dag. For mig tager det jo ikke særlig lang tid. Altså for andre mennesker tager det nok. De vil nok synes, det er meget, jeg bruger på det. Men altså for mig er det jo normalt lige at tage nogle piller, når jeg spiser. Og tage nogle piller, når jeg står op. Og så videre. Og træne mine lunger og holde dem i form. Og inhalere de ting, jeg skal. Altså passe min behandling i bund og grund. Men for mig er det ikke en... Det betyder ikke, at jeg ikke kan samtidig have et godt og normalt liv. Jeg tror, at jeg bruger måske sammenlagt en times tid eller sådan noget om dagen på behandling. Inklusiv lige sådan at finde pillerne frem, og jeg tager nogle kosttilskud for at holde min vægt. Og jeg inhalerer noget medicin om aftenen og bruger noget tid på at gøre det der udstyr og rent og sådan noget. Men ellers så, ja, måske cirka en halv til en hel time bruger jeg om dagen, når jeg ikke er i behandling. Hvis jeg så er i lidt mere intensiv behandling, så kan jeg godt bruge væsentligt mere. Men sådan dag til dag, så bruger jeg cirka en halv til en hel time. Nogle gange så er jeg jo i almindelige antibiotikabehandlinger. Det er ikke så besværligt. Så tager jeg bare nogle ekstra piller, og det tager jo ikke særlig lang tid. Så er der nogle gange, hvor jeg er i behandling med noget, jeg skal inhalere. Og det kan godt tage noget tid, for det tager noget tid, at det bliver sådan inhaleret, ikke også? Og bliver forstøvet og kommer ind. Og så skal jeg også bruge noget mere tid på rengøring af alle mulige apparater. Og så er der så også nogle andre gange, hvor jeg får medicin ind i blodåren. Og det kan godt tage lidt mere tid, altså fordi det tager noget tid at give det hver gang, og det skal jeg så have tre gange om dagen, og det gør jeg så selv. Men det så tager, så når det er på sit højeste, så bruger jeg måske 2 timer om dagen på det, tror jeg. 2 til 3. Så har jeg jo fået lagt sådan en portakat op i mit lige over brystet, som er en slags kunstig blodåre, som jeg så får min medicin ind, når jeg skal have det ind i blodet, og det er rigtig rart, fordi at så kan jeg skjule, eller så kan man ikke se, at jeg får den her medicin, og det er bare meget nemmere for mig i min hverdag, at den ligesom sidder skjult og ikke er sådan til offentlig skue og giver anledning til en masse spørgsmål. Jeg synes, i løbet af årene, så kommer man ligesom ind i det, og det bliver en rutine. Altså, man ved, at man skal have de piller, når man skal spise, og man ved, at man skal have de der andre piller, når man står op og når man går i seng.
Og det bliver en rutine, så ved man, okay, når jeg tager min tallerken og mit glas, så tager jeg også lige mine piller, ikke? Altså, så det kommer sådan til at sidde fast som en almindelig del af hverdagen, og jeg tror ikke, vi har gjort noget specielt for, at det er sket. Jeg tror bare, det sker helt automatisk med tiden. Jeg besluttede mig for lige pludselig faktisk, i løbet af min uddannelse, at nu vil jeg på udveksling, og jeg havde haft tanken før, men jeg altid tænkte, at det var umuligt, når man havde cystisk fibrose, fordi hvad med al medicinen og lægebesøgene, og altså, hvad hvis der sker noget og sådan noget. Så det var egentlig en spontan tanke, som jeg bare luftede, da jeg var til kontrol, og så fik jeg egentlig et okay. Og så blev det lige pludselig til virkelighed, at det skulle faktisk ske det her. Og det var selvfølgelig en rigtig omstændelig proces, som var meget mere... Altså, der var mange flere bump på vejen, der ville være for en rask person, der skulle ud og rejse. Der var noget med rejseforsikring. Hvordan får jeg lige styr på det? Og hvordan skal jeg få fat i medicin dernede? Skal jeg have det med selv? Eller kan jeg få det udleveret dernede? Og skal jeg så betale for det? Og kan jeg komme til læge dernede? Skal jeg sådan være min egen læge, mens jeg er afsted? Så der var nogle ting. Hvad med tolk? Kan jeg få alt... Jeg valgte jo så at tage al medicin med. Kan jeg få det igennem tolden overhovedet, eller tager de det fra mig og smider mig hjem, ikke også? Så der var nogle ting, der skulle lige sådan falde i hak, men det var jo alt sammen praktiske ting, der kunne løses. Det endte med, at jeg tog til Australien i et halvt år, og var dernede faktisk på helt egen hånd. Jeg var ikke... I det halve år, jeg var afsted, der klarede jeg mig helt uden at se en læge. Selvom jeg, når jeg er hjemme, ser en læge hver måned. Så der var afsted, der så jeg ingen læge, men havde bare sådan en mailkontakt med Skyby. Og så havde jeg nogle... Jeg vidste, hvor CF-centeret lå dernede, så hvis jeg fik behov for en læge, så kunne jeg gå derhen og sige hej. Min medicin, den varede 20 kilo og havde sin helt egen kuffert. Så jeg havde 20 kilo almindelig bagage med og 20 kilo medicin.